Programmet præsenteres af Oddset. Elmar, du har været med på det islandske landshold på det seneste år, ovenikøbet med 2 sejre. Hvordan har det været? Ja, det er altid dejligt at vinde. Lidt tallig i den første kamp og få sejren på sidste minutten. Man spillede en fantastisk kamp mod Tyrkiet, så det var perfekt. Og som min første start i lang tid, så det var dejligt. Halskær, du har lige spillet dine første 2 kampe i EM-kvalifikationen på grund af, at Jeppe Højbjerg han blev skadet i opvarmningen i den første kamp. Hvordan er det endelig at få lov til at vise, hvad man egentlig kan? Det var rart endelig at spille. Nu har jeg siddet og kigget en hel del i løbet sidste år, så jo, det var fedt endelig at spille. Jeg gik også gik rigtig fint langt ned vejen, synes jeg. Du holdt oven i købet clean sheet i din første kamp, og i den næste, der vandt i 4-1. Det må have gjort oplevelsen lidt ekstra fed at kunne gøre det på den måde. Ja, helt sikkert. Den første kamp var rigtig, rigtig fed. Jeg blev kastet lidt ind i det, og nåede ikke tænkt så meget over det. Så det var bare at spille, og det var nemt at falde ind på holdet. Og selvfølgelig også set en del udefra, så vidste vi, hvad vi skulle gøre. En anden kamp lidt irriterende, de får et mål til allersidst, hvor jeg glider. Jeg ville helst have haft noget med der også, men alt i alt en god oplevelse. I kampen mod Tyrkiet blev det til en 2-0 sejr, Elmar. Du scorede faktisk det første mål, eller hvordan var det helt ærligt talt? Var det de første landskampsmål? Nu skal vi lige have det endelig på plads. Nu må vi se igen. Ja, godt sammenspil. Øj, den er... Øj. Selvfølgelig er det midten. Ja, den får du. Ja. Den får du. 100%. Ja, det synes jeg også. Jeg ved godt, har du fortalt mig, at der har været lidt her efter. Hvad er status? Er det dit mål? Altså, det islandske forbund, de har skrevet det på som mit mål, men UEFA, de nægter stadigvæk, så det skal jeg arbejde med. Jeg skal skrive nogle brev til dem. Men hvad er det for en Elmar, der står rustet til de kommende kampe for AGF? Jeg er klar, jeg er fuld af selvtillid. Det har også været det sidste tid. Jeg synes, jeg spiller godt de seneste 5-6 kampe, og jeg synes også, at det er fremgang i holdet. Men nu er det bare på tide at få 3 point med AGF, og ja, som vi siger, det går vi 100% efter. I år morgen gælder det Horsens, så det kan godt gå hen og blive noget af en herrefight. Hvad er det, vi skal ind og vise tilskuerne i CS Park, når vi løber ind på banen? Ja, vi skal matche dem i alle de dueller og den fysiske kamp, men så skal vi bare vise, at vi er bedre end dem på bolden og spille den fint rundt. Og så må vi håbe, at det kommer. På en til landsholdet ser det ud til, at I har en rigtig stor sindslid kommet af de mange sejre. Hvordan er det at være del af sådan et hold, Halskær? Det er selvfølgelig fedt at være en del af et hold, der har vundet 9 kampe i streg og gået igennem kvalifikationen uden tab. Det er en helt speciel trup, vi har der. Folk kommer godt ud af det med hinanden, og man ønsker det bedste for hinanden. Så det er en fed trup at være en del af, og det er selvfølgelig fedt at være en del af så succesfuldt hold, som vi er. Med din egen personlige succes, som du har haft, hvad er det så, du kommer tilbage her til Fredensfang og kan bidrage med til holdet? Selvfølgelig fået noget selvtillid. Det er længe siden, jeg spillede 2 kampe på så få dage. Og så oven i købet med en vis succes. Så det har været fedt også at få vist, at man godt kan spille, hvis der bliver brug for en. Både i landsholdsregi, og også her, hvis det skulle blive nødvendigt.